Denne IT-undervisningsfilm er udarbejdet af Region Syddanmark. Tak til Alice Helmer Hassing. I denne video får du svar på, hvordan du skifter kodeord til din digitale medarbejdersignatur. Hent først din signatur til PC'en ved at venstreklikke på hængelås-ikonet i proceslinjen. Er det ikke dit bruger-ID? Slet og skriv dit eget med små bogstaver. Klik OK. Nu skal du højreklikke på hængelås-ikonet i proceslinjen og vælge Change Password. Her indtaster du dit gamle kodeord og klikker OK. Indtast nu dit nye personlige kodeord. De røde krydser skifter farve til grønne flueben, præcis som da du installerede din signatur. Klik OK. Du har nu fået skiftet dit kodeord. Har du spørgsmål eller brug for hjælp, kontakt din lokale IT-medarbejder eller servicedisk.